alle sammen. Ja, jeg er så Emilie, og jeg har så tænkt mig at lave en gør dig klar med Emilie video, hvor jeg skal gøre mig klar til en One Direction koncert. Og jeg har sådan en spejl her, som jeg skal bruge. Ellers så kan jeg ikke rigtig se, hvad jeg laver. Og I må meget undskylde, hvis det kommer til at skygge for kameraet eller noget, men jeg skal kunne se, hvad jeg laver, det er ret vigtigt. Og det her spejl, det er sådan et, som der sådan er almindeligt på den ene flade, og så den anden, den zoomer lidt ind. Den er meget god til, hvis du skal lægge noget på øjnene, eller hvis du skal koncentrere dig om dine vipper eller sådan noget. Det bruger jeg i hvert fald meget til. Men jeg foretrækker også bare at bruge den sådan generelt, når jeg lægger makeup, fordi jeg kan godt lide at komme tæt på. Uden at sidde sådan her med den der med fjeset, ikke? Og ja, jeg starter selvfølgelig med det, jeg altid starter med. Min CC Cream. Det er en foundation fra Max Factor, en CC Cream. Jeg bruger den der Tanned 75. Jeg ved ikke, hvad I skal bruge, men jeg er sådan okay mørk i huden, så jeg skal i hvert fald bruge Tanned. Og jeg har faktisk ikke nogen børster til den, fordi jeg kan bedst lide at bruge hænderne, sådan til at gnide det ud i ansigtet. Og jeg er lidt langsom til at lægge foundation, så må vi se. Men i hvert fald så bruger jeg bruger den her hver eneste dag. Og det lægger jeg sådan ligesom en foundation, sjov nok. Så lægger jeg det sådan ligesom et basic lag, så jeg kan pynte mig med alt muligt andet, forstå mig ret. Så jeg tager bare sådan lidt ud på hånden. Og så har jeg mit spejl her. Sådan. Så det er en fin frisyr, jeg har, ikke? Ej, det er for at holde håret væk, tror jeg. Ja. Okay, så tager jeg lige på fingeren, og så starter jeg her ved næsen. Og så går jeg ud og tager lidt under her ved øjnene. Og så kører jeg sådan ud af med fingeren. Og jeg bruger kun én finger til at starte på. Og så gør jeg det igen ved den anden side. Altså jeg gør det ikke helt sådan, som de professionelle anbefaler, man skal gøre. Men jeg er også sådan lidt, jeg kan godt lide at gøre tingene på min egen måde. Og så tager jeg op her, ned forbi næsen, og så kører jeg ned der igen. Så går jeg ind af her, og ind af her. Og så går jeg på panden, tager 2 forskellige veje, selvfølgelig. Og så tager jeg kinderne igen. Så nu gør jeg det så hele kinderne, ikke? Når jeg har hvad det hedder lagt på kinderne, så skal jeg selvfølgelig også have her under næsen. Resten jeg har på hånden er ikke særlig meget, og det er tværset i panden og på diverse bumser og urenheder og sår, så det har jeg pænt meget af. Okay. Det var så foundation, der ligger ikke så meget på. Og så gør jeg altså lige sådan her, sådan breder det ud i hårgrænse og sådan noget, for ikke at få en kant, fordi det er nemlig rigtig, rigtig grimt. Man er virkelig charmerende, når man lægger makeup, ikke? Nå, men så har jeg det. Man får lidt snaskede fingre. Det bærer jeg over med, og vender med vasken til det sidst. Det er meget nemmere. Så bruger jeg selvfølgelig en pudder. Men den bruger jeg ved ikke rigtig, det er lidt forskelligt, om jeg tager pudder på, eller om jeg tager blush på først. Jeg plejer som regel at tage pudder på først. Men jeg har sådan en Maybelline New York Superstay 24th Hour. Jeg bruger farven 21 Nude. Og det er sådan en waterproof powder. Og jeg synes den er vildt god, fordi den ligger et flot lag, uden at det bliver sådan lidt for pudret, forstå mig ret. Og jeg synes faktisk den er rigtig, rigtig god. Og jeg bruger også den her til hver dag, så lægger jeg den sådan lige jævnt over det hele. Og så lidt ekstra på kinderne. Og så lægger jeg så selvfølgelig en blush på efter. Og så har jeg sådan en børste her fra Niels Jord, så jeg også tænker, at jeg vil præsentere for, fordi det er min yndlingsbørste. Den er simpelthen så blød, og den kører bare. Den er virkelig fantastisk. Den burde de virkelig overveje at købe. Så den koster 80 kroner nede i Matas. Jeg elsker den. Og den ser sådan ud. Så sådan, den der farve der passer til mig. Og jeg kommer til at bruge mit spejl igen. Selvfølgelig. Og det tror jeg bare, jeg vil gå i gang med nu. Altså jeg tager sådan lidt på,
Og så puster jeg altid, fordi ellers så bliver det sådan helt for meget, ikke? Så puster jeg lige det øverste lag væk. Og så går jeg bare i gang. Så kan vi komme til det. Og så op. Her på kinderne. Går nedad, op omkring hagen, over munden her. Og det gør jeg sådan hver gang. Altså sådan, jeg gør det sådan på hver kind, så det bliver fordelt jævnt, ikke? Og så når jeg har gjort det der, så går jeg op i panden. Jeg kan godt lide, at man ikke ser for dullet ud, fordi at jeg er sådan meget naturlig og sådan noget. For jeg i hvert fald tit at vide, det ved jeg så ikke om jeg er, når jeg kommer så meget makeup på, som jeg gør. Jeg synes i hvert fald, at jeg bruger meget makeup. Men det er vel en smagsag, ikke? Nå, men ja. Så har jeg så lagt pudder. Jeg har sådan en Lasting Finish Soft Color Blush her. Den har så den her farve. Og det er sådan en meget naturlig. Den ligger så flot naturlig. Man giver alligevel sådan en lille touch til kindbenene, så man kan se dem, så de bliver markeret. Det kan jeg rigtig godt lide. Og det er der egentlig mange, der ikke sådan forstår rigtigt. Men jeg kan i hvert fald rigtig godt lide den. Og den er fra Rimmel London, hvis jeg ikke allerede har nævnt det. Altså Rimmel London, det er nok mit yndlingsprodukt. Sådan nogle drugstore produkter. Ja. Og jeg tager så lidt på min børste. Så puster jeg igen. Og så lægger jeg det sådan, jeg starter sådan inde midt på kinden. Her. Og så kører jeg sådan ud af, og laver sådan en glidende bevægelse ud af. Og det gør jeg selvfølgelig også på den anden kind. I må undskylde, jeg ser lidt træt ud. Jeg har haft en hård nat. Jeg er lidt spændt på i dag. One Direction koncert. Ja. Jeg er Direction, og hvis I ikke allerede havde gættet det, også bare på dømme min baggrund, ikke? Men ja. Og så ligger jeg også lidt ned af kinderne, sådan, så man får en lille blush. Så. Done. Det var så det, jeg plejer at lægge på ansigtet. Så meget plejer jeg faktisk heller ikke at lægge på mit ansigt. Det er meget, det varierer meget, sådan, hvad jeg lige er i humør til, ikke? Normalt så plejer jeg faktisk at lægge lidt mere på, men det gider jeg ikke præsentere for, fordi man magter heller ikke være for dullet til den der koncert der og sådan noget. Man bliver dømt og alt det der lort der. Det magter jeg ikke. Nå. Jeg bruger en vippebukke, fordi jeg kan lide, at vipperne de får sådan lidt opad, så man ligesom får sådan en, man får lidt større øjne af det, synes jeg. Det kan jeg rigtig godt lide. Jeg går meget op i øjne og sådan noget. Så jeg starter med at bukke. Og den her, den var også fra M Cosmetic, som er et af mine yndlingsmærker inden for børster og sådan noget. Jeg synes, det er et rigtig godt mærke, M Cosmetic. Og jeg anbefaler det klart til sådan noget vippebukker og børster og sådan noget. Deres børster er super bløde, og deres vippebukker er fantastisk. Jeg fik faktisk et konfirmationsgave. Og så når jeg har gjort det, så lader jeg dem lige sådan blive ved med at være bukket. Og det er sådan lidt mærkeligt, men jeg bukker mig altid, inden jeg lægger mig og sådan noget. Men jeg har sådan en masterpiece fra Max Factor. Det er sådan en lipgloss lignende konsistens, som jeg lægger på øjet, som et slags basic lag, inden jeg lægger min øjenskygge. Jeg kan rigtig godt lide at være en naturlig farve, så den er lyserød. Sådan en baby lyserød hudfarvede ting. Og den lægger jeg så en stribe på øjenlåget, og så gnider jeg det ud med fingeren. Sådan her. Nogle gange gør jeg det også bare med børsten. Det varierer meget, om jeg gider eller ikke. Og så får man sådan et skinnende look på øjenvippen, inden du lægger din øjenskygge.
Det synes jeg er meget feminint, og det kan jeg rigtig, rigtig godt lide. Ja. Og så selvfølgelig også den anden. Shiny look på mine øjne. Og fordi at den skinner sådan lidt, og man får sådan lidt pid look. Det kan jeg rigtig godt lide. Jeg er sådan lidt pide og lidt feminin og sådan. Ja. Det var så min masterpiece fra Max Factor. Så har jeg en øjenskygge, som jeg desværre ikke kan finde låg til. Det ærger mig rigtig meget. Men det er sådan en hudfarvet mat øjenskygge fra Max Factor. Wild Shadow Posts fra Max Factor, som jeg også rigtig godt kan lide. Det synes jeg er et fedt mærke sådan til mig. Jeg er ikke så kredsen med makeup, som andre er. Men jeg tager så min børste og puster, fordi jeg kan ikke lide, hvis det bliver for meget. Og så lægger jeg bare et lag på mine øjenlåg. Og det må gerne gå sådan lidt over mit øjenlåg, sådan herop til, og så lidt ud af og lidt op. Fordi det giver sådan lidt en volumen. Det synes jeg, det er ret fedt. Det er et ret fedt touch. Så har jeg lagt min øjenskygge. Og jeg bruger meget eyeliner. Jeg kan rigtig godt lide at bruge eyeliner. Jeg synes, det er flot. Og det er feminint. Hvis bare man ikke bruger for meget af det. Og jeg kan rigtig godt lide til sådan en kjole. Mørkegrå kjole. Jeg kan godt lide de mørke farver. Og det står også godt til min mørkegrønne øjenfarve. Grøn eyeliner fra LR. Ja. Og den ligger jeg så her nederst på den våde kant. Og øverst lidt over vipperne. Så. Og den så sådan her. Det er bare en helt almindelig blyant. Det er ikke noget vådt eller noget. Det er en tør eyeliner, som jeg godt kan lide. Og jeg er sådan lidt koncentreret, når jeg lægger eyeliner, så det kan godt ske, at jeg bliver lidt mere stille, end jeg var sidst, hvad man siger. Okay. Det er ikke særlig meget på den våde kant, men bare lidt, så man kan se, der er noget. Det synes jeg er ret fedt. Sådan at det ikke bliver sådan for overdrevet og sådan noget. Jeg har engang fået at vide som make-up ekspert, at man skal aldrig tage eyelineren ud i en snøre, fordi det ender som regel altid galt. Og det har jeg virkelig lært af. Så derfor tager jeg det kun sådan lidt af gangen ud til min øjenkrog. Og så går jeg ind og gør det en gang til. Og så kan jeg godt tage den lidt ud i længere smør, ikke? Men så ser det sådan her ud. Man kan tydeligt se forskel på, at mit ene øje det nu har fået lidt mere kant. Og jeg synes det er rigtig flot, fordi at jeg har grøn øjenfarve, og så bruger jeg grøn liner. Og det gør jeg selvfølgelig også på det andet øje. Og så lægger jeg sådan lidt, altså nu gør jeg det simpelthen det samme på det ene låg, ikke? Men jeg kan godt lide, at det kommer lidt op, halvt på låget, som det ligner, at man har grøn øjenskygge. Still keep it simple. Hvis jeg lige føler for det, hvilket jeg gør i dag, så tager jeg den længere ud af øjenkrogen. Og så kører jeg min streg ud, og så laver jeg en lille spids. Det synes jeg personligt er ret flot. Og det giver sådan en flot form til øjet, hvis du gør det. Hvad fanden lever jeg nu? Og så gør jeg det selvfølgelig også på den anden øje. Så det ser nogenlunde sådan her ud. Jeg er ikke så god til at lægge det symmetrisk, men man kan se det. Og det synes jeg, det er flot. Og jeg skal alligevel stå inde på parken, som er et stadion. Og der er ikke nogen folk, der lægger mærke til mig. Så jeg gør ikke sådan forfærdeligt meget ud af det lige i dag. Faktisk så tager jeg normalt ikke eyeliner på i skole. Eller den der masterpiece.
Men jeg tager øjenskygge på, og jeg tager mascara på. Og så har jeg selvfølgelig det, jeg har lagt på ansigtet, og så lidt mere. I dag der gider jeg ikke rigtig gøre så meget ud af det, fordi at jeg bare skal til koncert. Jeg skal til One Direction koncert. Nå, men jeg gør ikke så meget ud af det, fordi at jeg skal til koncert, og jeg gider ikke være sådan en, der bare sådan mega dullet op. Jeg skal for eksempel lidt One Deep på kinderne med en sort eyeliner. Det synes jeg simpelthen, det er for meget. Er det gode. Og først bruger jeg sådan en Masterpiece Max fra Max Factor. En High Volume and Definition Mascara. Det er sådan, jeg ved faktisk ikke om den er stor. Jeg har fået den med i sådan en goodie box, og jeg er så glad for den. Jeg elsker den virkelig. Og man kan bare lave de flotteste vipper ved den. Men det giver ikke særlig meget. Man kan lave de flotteste vipper tæt på. Så det er derfor jeg bruger nogle andre mascara. Jeg præsenterer for den lidt. Men så børsten sådan, den har sådan lidt, den er lidt bred, så går den ud, og så laver den sådan en mærkelig våd spids, som gør, at man kan lave de flotte vipper herude i kanterne og sådan noget. Det bryder mig rigtig meget om. Og så, ja. Og den er sort, selvfølgelig. Men, ja. Jeg tror bare, jeg vil gå i gang. Først så jeg lægger altså på de nederste vipper først. Det er trick, jeg har lært af min mor til, hvis jeg nu skal ligge på de nederste vipper. Eller de øverste vipper først. Og så kigger jeg, hvad det hedder. Så kigger jeg også sådan, som jeg gør nu. Og så smitter det af på mit øjenlåg. Det er ovenover mit øje. Og så skal jeg også have lagt på de øverste vipper. Og så skal jeg så over til et andet øje. Det er som regel problematisk for mig, fordi at, jeg er ikke så god til det der med højre på venstre øje. Jeg kan ikke rigtig vende min mascara-børste om. Så det er ikke altid mine øjne, de er lige ens. Det er måske ikke så smart, men sådan er det desværre. Og så starter jeg så med at ligge på de nederste igen. Så de øverste. Jeg synes den her mascara, den er rigtig god til at skille vipperne ad, så det ikke bliver sådan nogle klumper, der ligger på dine øjne. Det ser nemlig også rigtig grimt ud. Så plejer jeg lige at tage den der spids til herinde, til de nederste vipper. Inderste vipper. Og så har jeg lagt med den mascara. Så skal jeg til min anden mascara. Og der bruger jeg også Max Factor. Jeg ved ikke, om jeg allerede har gættet det, men jeg er rigtig, rigtig glad for Max Factor. Lige så glad som jeg er fra London. Jeg synes, det er nogle rigtig, rigtig gode mærker. Og jeg kan rigtig godt lide dem. Jeg synes, det er sådan noget, det er billigt, og det er godt. Og det er et drugstore, så man kan finde det næsten overalt, ikke? Men jeg bruger den her Wild Mega Volume Mascara fra Max Factor. Og det er sådan selvfølgelig en volumen mascara. Og den giver sådan nogle rigtig flotte, sådan tigerøjne, hvad man ikke kan sige. Og jeg kan godt lide den her børste, der er sådan timeglasformet, fordi den laver sådan noget med vipperne, som gør et eller andet specielt, som jeg faktisk ikke rigtig kan forklare. Så det er sådan lidt mærkeligt, ikke? Men så har jeg min mascara her. Den ligger altså kun 1 eller 2 streger på de nederste vipper. Og så min nederste vipper færdig. Sådan der. Nu skal jeg gøre med de nederste vipper på højre øje. Så skal jeg til de øverste vipper. Der bruger jeg den næsten ikke, men kun lidt, sådan, så man får sådan en flot volumen. Og så er jeg færdig med nummer 2 mascara. Jeg har sådan en her, en Scandalized Flex Mascara fra Rem London. Og den kan jeg rigtig, rigtig godt lide, fordi den har sådan, nu skal jeg se her, den har sådan en stor børste. Jeg er så meget til store børster. Og børster, ja, den er applikatorens børster. De er så lækre, så bløde, og de ligger så godt på øjnene, og man kan slet ikke, altså den klumper ikke eller noget, når du gør sådan her, så klumper den, ikke? Men hvis du gør det ordentligt og kører sådan fine bevægelser, så laver den nogle rigtig, rigtig flotte, store vipper, som jeg elsker. Og det vil jeg så gøre nu. Sådan der. Så har jeg lagt mascara. Det var så sådan set mig til koncert. Men det var så det. Det var altså min makeup tutorial. Og jeg glæder mig til at komme til koncert med min veninde her i dag. Og jeg skal
jeg regner med, at jeg nok lægger en video ud, eller mig og Christina nok lægger en video ud af, hvordan koncerten var, fordi hun skulle nemlig også afsted. Men vi har aftalt så, at jeg skulle lave den her makeup tutorial til i dag. Så, forresten, hvis, jeg har også en Instagram, og den tænker jeg, at hvis I nu har lyst, at I så kunne følge den, fordi, bare fordi. Og mit navn det står lige her. I kan bare gå ind og følge mig. Jeg opdaterer faktisk okay tit, og det er sådan, ja, okay tit, vil jeg sige. Så ja, og Christina, hende skal I selvfølgelig også følge. Selvfølgelig skal I det. Så vil jeg bare sige tak, fordi I gad at blive hængende med på den her video, og håber ikke, det bliver alt for kedeligt for jer, fordi det går jeg meget op i, det ikke skal være. Så vil jeg også gerne nævne, at nu bruger vi kamera for eftertiden, mig og Christina, eller Christina og jeg, vi brugte jo mobilen i går til vores første video. Det var ikke så professionelt, og det var rigtig dårlig kvalitet, og nej, frygteligt, det gør vi ikke igen. Så jeg har brugt mit kamera her i dag, og det vil jeg også gøre for eftertiden. Det vil Christina også, så vi får lidt bedre kvalitet ind på kanalen. Så det var sådan set der for den gang. Så hej hej!